Welcome to the stream, boys. Nice. You know what? Welcome, welcome, welcome. Stacking on these guys, yeah? Let's start stacking on them. I dag der spiller vi sådan nemme lol. Vi skal bare lige have nogle flere gutter på kutter med. Så det. Kommer nu. Wow, yeah, they are a little Kaylee right now, but people are coming in. Tre der ser med, hold da, ja, velkommen til. Vi skal faktisk spille med LOL. Jeg ringer lige til dem, der skal være med. Fordi jeg tænker, at det går ikke uden dem. Kom ind, far, far, du skal rulle mig. Kom, kom, lemål. Okay, 2 sekunder, jeg går lige ind og spørger, om de får lidt et røven. Lige se med. Der. Andreas, jamen, jeg skulle lige spørge, om I kommer. Kommer de, eller hvad? Jamen, jeg skulle lige lave opdatering. Nå, så kan vi godt lige tage en duo. Kom ind nu! De er på vej ind, de kommer, de er færdige nu. Okay, vi ses, Magnus. Men vi ses du. Hej, hej. Magnus, jeg ringer måske hej. Til dig, så vi kan spille senere. Så du ikke skal spille helt alene. Jo, det er i orden. Okay, hej. Og se en spil. Og så laver vi lige den der, og så laver vi lige den der, og så laver vi lige den der, sådan der. Sådan.
Hallo, hvad fanden sker der? Kommer de ikke ind? Hallo. Jeg har faktisk købt ham der hedder Silas. Jeg synes, han er fucking OP. Hvad er jeg skulle spille om? Velkos. Choketh. Ej, det siger fedt på streamen, det der. What? Kom nu ind, for helvede. Jeg gider ikke vente. Sæt af snøj. Er der et godt billede ud over den her gris? Åh ja, det er sgu da fars øffert. Så er det den der. Følg vej.
Kom der! Så sagde jeg, der er KB'en min nye mus. Lort. Hans Mana Morgana, hvordan kan være Mana Morgana, det skulle være fucking lort. Mass history. Han taber jo alle sin kamp. Fuck, han er lort. Okay, ham der er vist rimelig hardcore, ham der. Vi er profile. Okay, der kommer Mega. Du gamle. Oh shit, man, jeg fik et chok. Hvor meget er Noras på? Hvor meget er din på? Næsten 60. Åh, fuck, så jeg har godt lige ned hentet noget vand. Water.
klæden holder sådan noget. Ja, der er Woff. Ja. Ja. Vi er live på YouTube. Ja. Den er på 71. For helvede, det var så lang tid. Kommer han, eller hvad? Kom, Mikkel. Mikkel! Kommer Nora? Ja, den kommer lidt. Den skal bare lige op på 20% mere. Og det er for mig og Nora, vi spiller Porter and Curry. Jeg spiller Jungle Hagerim. I orden. Og du pakker det der skin jo. Det gør jeg også jo. Ja, så er sådan en hest. Noget hæk nu. Jeg tror, jeg spiller arcade. Det kan jeg bedre lide. Hvis jeg kommer med, så spiller jeg fandme katter. God katter. Oh. Andreas, hvorfor er der sort skærm? Det er fordi, at hvorfor der er sort skærm? Der er sort skærm lige nu, fordi at det er min pauseskærm. Så vi er egentlig ikke i gang endnu? Jo. Altså, man kan høre mig snakke og alt sådan noget. Man kan høre al lyden. Men det er fordi, jeg har sådan en Clovo-program, hvor jeg kan styre alting på en knap på min mus. Og min tastatur. Jeg har 6 makroknapper over i siden, så kan jeg starte, så kan jeg slukke, så kan jeg sætte pauseskærm. Så det er først, når vi kommer ind i et game, du starter den. Jeg kan styre det hele på min tastatur og min mus. Ja, hvad, Andreas? Er det først, når vi kommer ind på et game, at du starter sådan, man kan se det? Jamen, jeg har noget, der hedder streamboard, eller streamdeck, eller hvad fanden man kalder det. Sådan nogle makroknapper. Nej. Men er færdig.
Kommer han, eller hvad? Noah! Kom nu! Jeg er ikke hele dagen. Jeg vil hvorfor gerne så ikke tage den, når den er på 100 og har en Dell-computer, eller hvad? Kommer han, eller hvad? Mikael! Mikael! Mikkel? Kom nu! Så vælg din så vælg din kone. Jamen, det skal vi ikke spille. Kom. Der er ikke øf. Der er øf. Vi skal spille øf. Okay, vi kan godt lige tage en runde øf. Det er okay. Okay. En runde øf. Øf, det er det sindssygt sjovt. Jeg skal fucking være Ja, det vil være noget sjovere. Må jeg være med? Ja, selvfølgelig. Og skal vi tage lidt øf, så kan du komme. Ja, hvad sagde du? Oscar kommer ind. Ja, Oscar kommer ind. Let's go. Ej, jeg fik Taric. Jeg tror, jeg fik den dårligste champ, man kan få. Kan du ikke skift? Jo. To the arena. Sensao? Jeg fik Sensao. Det er godt. Ej, Kristanna er sindssyg. Shit. Jeg fik Nico. Hold nu. Er der hvem, der har nogen, der vil have Tristana? Jeg vil gerne have Tristana. Mig. Nej. Ja, okay. Det skulle også finde. Åh, jeg har Dragon Trainer, Tristana. Er det tror du, det er fint, ja? Jeg er så OP. Prøv at se, hvem jeg har, Andreas. Eller, nej, tag attack speed først. Okay, Jørgensen, det her det bliver fandme sygt. Jeg har Dragon Trainer. Men mister heller ikke mana i det her øf. Nej. Sådan der. Jeg skulle meget gerne starte. Inden på min stue. Skal jeg prøve det værre, Mike? Jo. Hvad? Hvad sagde du? Så kører den. Sådan der. Nej. Okay, vi har et sygt hold. Det er meget godt. Okay, og der er også syg kvalitet på min stream. Det er godt. Okay.
Jeg har smidt en computer. Hvem er det, der har spammet mig? Ja, det er min tastatur, så. What? Der er mange valgte boede. Jeg købte en ord. Der er 200 mange unge, så... Okay, så er vi i gang. Skal jeg køre bot, eller hvad? Hallo? Jeg skal... Hvem skal jeg køre bot med? Okay, jeg kører top med... Jin. Okay, nej, det gør jeg ikke. Anders, det er Mikkel der. Jo, du kan prøve bagefter. Du kan prøve bagefter på min, mand. Hallo, drenge, kom nu på. For helvede, let nu røven. Men vi skulle da ikke begynde det, nu er vi. Jo, vi er. I kan tage sådan en kanon. Okay, rank er OP. Pas på, Mikkel. Mikkel! Jeg er ikke inde endnu. Mikkel! Mikkel, for helvede. Er det med mig, der er ikke inde endnu? Er du ikke inde? Nej. Helvede, få dig en computer nu. Jamen, jeg har også en machine, men den skider. Mikkel, på kig, den står bare den derinde. Hallo, der er tre pot. Nora, du skal gå midt. Ja. Nice, Mikkel. Bliv ved med det der. Okay, du har lige reconnectet, Nora. Godt. Ja, pas på. What, det var godt, hun nåede at fik... Mikkel! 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 God damage, Mikkel. God damage. Det klør ikke, Sten. Au, det skader meget, det klør. Kan man tage kanoner? Ja, godt. Det er fint, det der, Mikkel! Jeg får. Ja. Whiff. I like. Jeg kommer nu, Mikkel. Oh, fuck! Okay, vi tager bare i. Oh, Mikkel, kom, kør, Mikkel. Jeg har ham. Nice, Mikkel. Godt spil. Jeg er sgu allerede godt med. Magnus, han kan se med på stream, hvis han gider det. Åh, sgu væk. Jeg har dobbelt V. Nice. Don't touch my booty. Hallo, de søst. De er det ikke. Det er Mikkel, du ikke? Hvor er eller Mikkel? Jeg var også flash der. Der er du væk. Jeg har ham. Mikkel, kom. Mikkel. Nej. What, han healer hurtigt. Han må have sådan en angreb, hvor han sådan kan heal op igen. Tag mig den der. Giv mig kød. What, for sygt. Det skader meget! What? What, han er god! Mikkel, så lige hvor god han var. Ja, men så kan du gå bagefter. Kan du bare spille noget farmer?
Watermelon er sindssygt. Kross. Jamen, han er jo monster god. Han er jo alt med. Okay, når Rumble han kommer, ikke? Så skal vi altså lige... Skal vi lige... Garen han er nem nok. Så skal jeg væk. Nej! Så skal jeg væk. Nu kommer Rumble. Jeg skal væk. Løb, no, Mikkel. Ja. Mikkel, bare løb. Bare løb. Jeg synes, at han kan hele... Væk, Mikkel. Hvad laver du? Væk, Mikkel. Jeg har ham her. Ja, jeg har ham nu. Oh god. Ja, lige nok det der. Oh! Jeg kommer. Nej, kom igen. Ej, nu kommer gerne. Hår, jeg er god, mand. Jeg er fed. Stop så. Ej, Ash. Oh fuck, han kommer, han kommer, han kommer. Pas lige på ham der, synes, eller hvad fanden han hedder, Rumble, han er fucking syg. Altså, hvad mener du? Lol. Kan du nå for kæren? Ja, det passer lige. Godt. Hvad? Det gør jeg da. Hallo, slås jamen, computer. Det er Magnus. Ja, det er Magnus. Nå ja. Altid. Selvfølgelig er det Magnus. Nå ja, Mikkel, jeg vil gerne have farm. Hvis det kan lade sig gøre. Ja, det tager det bare. Hallo, det her tower, det... Åh, Rumble kommer, Rumble kommer. Væk, Rumble. Jeg kan ikke hjælpe dig, Mikkel. Rumble, han er too strong. Du overlever, ikke? Okay. Løb, Mikkel. Jeg kan godt tage ham her. Jeg har ham. Nice. Kom væk, kom væk. Oh. Jeg kommer. What, det er godt, du har mig, Mikkel. Jeg skader seriøst også. Du kan ikke tage ham der. Han er alt for OP. Ja, Peter, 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 Peter. Jeg har ham. Jeg har ranker. Jeg kan godt tage ranker. Snilt, snilt. Jeg har ham! Mikkel, Mikkel, jeg har ham! Øj! Dø nu! Hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig, hjælp mig! Jeg dør. Ja, det gør jeg måske også! Nej! What, han er syg! What, han skader mig! Okay, han er god. What, han er OP. Han er sindssyg om der. Han er også en 10-3, jo. Har du feedet ham, Mikkel? Ja, lidt. Jeg har plusscore. Det er ikke mig. Det er meget dejligt. Ej, Ranker, jeg tror, de går midt egentlig. Ja. Ranker, han er fandme lort. Hvad feeder Mikkel med? Åh! Oh, for helvede, Mikkel. Jeg får tower nu. Det mener du ikke, det der? Jo, det gør jeg. Hvorfor er der tre her? Bare løb, Mikkel. Bare løb. Sangs du væk fra Rumble. Ej, hun er alt for god, hende der. Mikkel, kom væk. Du kan ikke gøre noget mod ham der. Kom væk, Mikkel. Kom væk, kom væk, kom væk, kom væk. Det mener du ikke. Kom her, kom her, kom her. Åh, hun skader alt for meget, hende der. Åh, ja. Jeg tror ikke godt, jeg kan nå... Åh, det er stærk hende der også. Ja, jeg får hende. Ja, tror jeg. Nej! Hvordan døde hun, ikke? What? Okay, seriøst. Nogle af dem her, de er alt for hakket til mig. Hallo, det er bare Rumble, der er problemet. Oh, Rumble, han er in the jungle right now. Nice, man. Godt. Nej, det minder væk! Rumble kommer bagfra nu. Pas på. Pas på, pas på. Bare kom væk, Mikkel. Kom væk. Hvad? Rumble, han vil ginne det. Nej, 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 nej. Ikke mig, ikke mig. Yes!
Okay. Mikkel, hvad laver du? Du skal se at komme væk. Nej, jeg klarer mig. Hvad fanden, du har 300 HP? Ej, jeg stønner ham ikke. Åh, kom væk. Hej. Han skader alt for meget, ham der mumpe. Åh ja, det er fint det der. Okay, så kommer fight. For satan, så er jeg i mit W, når hun kan skyde. Nordman. Jeg skal have lifestyle. Jeg skal have nogle sko. Det er min billet frem. Yes, jeg har 60 crit deals. Jeg kommer også nu. Skal hun kraftedme dø i hende der Sevilla, eller hvad? Åh ja. Jo. Du flash over. Så er lige min combo rumbo der. Mikkel? Hjælp mig! Jeg tager ringer. Mikkel, pas på, hvad er der? Ikke gør mig noget. Nå. Ja! Nice. What? Jeg er fed. Det er fandme godt, at det er det. Og så er meget rumble og de der severe skader. Nå, jeg kører. Jeg tager lige over. Ja, ja. Oh god. Jeg er lige nødt til at tage hjem. Okay, we're going in. Jeg tager hende. Jeg kom mig ikke derind. Det er ham. Oh god. Hallo, hun er syg øft, så jeg stander det. Hold da kig, han watcher ham der jo. Han skader alt for meget. Ja. Ja, han er... Rumble, han er sindssyg. Prøv at se, hvor meget Sevilla hun har skadet, det er også lader. Hun er også fed. What? Ja, så væk. Hey, fik et. Hun er fed! Shit, hun er fed. Ej, det er også Rengard, der gør meget af det. Rengard er lort. Er I klar? Rengard, han er ikke særlig god. Nej! Jeg er nødt for Rengard. Slap af, de har også alle de syge spillerne. Sure. Ja, de har Garen, der kan tage dig. Ej, det mener du ikke. Fuck, de skader! All good. Så vi er tilbage du. Yes man. Hallo, I skal her. Kom nu. Jeg går på. Jeg har ham. I skal have Gary. Jeg fik Sevilla. What? Min attack speed. Prøv lige at se på screen. What? Den er høj. Jeg har max attack speed næsten. Åh, det er godt, det er der. Oh, fuck! Er der flere? Der er flere bag. Jeg tror, der er flere. Oh, Sevilla kommer her. Det mener du ikke? Ikke noget? Ej! Ja, bare kør. Og det mener du ikke? Hallo, hvis jeg kan stå og skyde sådan der. Nærmest ikke tabe, så vi har skadet for meget. Hold da ikke! Hun er for pensel. Hallo, hun skal... For pensel. For pensel. Jo, hun gør kraftigt. Ja, hun fik det. Hun fik lige pensel. Han tager kæft, skulle skade. Han må også sige det. Oh my god. De tog også lige bro. Det er heller ikke sjovt. Og nu skader jeg sådan set. Jeg kan godt tage igen.
Det der, hun er også den bedste champion i spillet til ØF. Ja, synes det der kugler, det skader alt. Vi skulle da lige tage den der. Ned til flækken. Jeg flækker den med glæde. Det tager jo lige Elder Dragon. Oh fuck! Jeg skynder mig godt. What the fuck? Y'all are fuck. What? Et sygt hold i har, mand. Jeg kan ikke nå gøre noget, jo. Hold da kig der. Okay. Hallo, smadrer de bare alle vores tid. Kom, vi pusher nu, drenge. Alle på Sevilla nu. Hey, no chewing on me. Alle på Sevilla, kan vi. Kom, okay. Oh fuck! Yeet! Ja, åh, væk med det! Åh, Sevilla her! Okay, hun skadede alt for meget, hun one-shotter mig lige. Væk. Jeg kan ikke gøre noget. Nej, Sevilla, hun kommer der, hun er alt for okay. Super godt! Værste bjørn. Nej, jeg gør ikke. Du bliver one-shotted. What? Du skadede mig! What? What? Altså, bare uden nogle kicker-point til bjørn. Næsten 500 damage. Hun har 23 kills. Ja, Sorrent. Vi tager det der. Ja, vi har tabt den her. Det er ikke så godt. Er Jørgensen klar, eller? Jørgensen. Bare tryk play igen, så tryk play igen. Jeg fik lige en chest. Play igen. Press play igen. Dag, Jørgensen. Skal du være med, eller hvad? Nej, vi spiller LOL. Ja, har du ikke set det på streamen? Nå. Hvorfor ser du på, Magnus? Nå, okay, men vi kommer måske ind senere. Okay, hej du. Hallo, er I klar, eller kom nu for helvede? Nu er han så langsom. Er det øffen, eller hvad? Nej, det er normalt nu, at jeg spiller jungle. Nu gider jeg ikke det pisse der. Jeg er så syg med hackery i late game, det er... Hallo, hold da vent. Magnus? Ja? Vil du prøve at spille her, eller hvad? Jeg er lige gang med at kigge på. Du må gerne spille en kamp her, hvis det er. Hold da kæft. Magnus, kom. Jeg skal lige gerne må sige ham nu. Hallo, vi skal starte nu. Bare start. Start nu bare. Det er dig, der starter den. Dig, der starter den. Nå, åh. Ja, det er min fejl. Kom nu, lad mig blive jungle. Yes! Don't ban Hecarim. Don't ban Hecarim, please. Please lad være med at ban Hecarim. Alt andet end det.
Ellers så spiller jeg Silas. Jeg banner lige Hagerin. I skal ikke banne Hagerin. I skal ikke banne Hagerin. Mikkel, må jeg gerne banne Dings? Nej. Så banner jeg Kajsa. Nej, banne hvad hedder han? Mikkel, du banner Darius, så banner jeg Trondimir. Hvad er det? As you wish. Bare pand en eller anden. Okay, skider. Mikkel, spiller du Jin? Kings. Der står bare Jin dernede. Jamen, det var fordi, jeg kom til at skrive forkert. Hvem bandede de? Okay, det er fint. Hvis nu ikke så også nu er. Ja, det har jeg. Come on, bitches. Nej! Fuck! Yes. Yes. Don't ban Hagerim. Mikkel Pandarius. Ja. Og Nora, kan du bande Nora? Okay, du har bandet en, fint nok. Så bare band Blitzcrank eller sådan noget. Okay, det er... Et skud tilbage. Det er gode champs, vi har bandet. Det er skide godt. Ja. Relector. Wow. Okay. Tak for det. Skønt. Hurry, buddy! Hvad for net skal jeg tage? Spøgel? Skal jeg tage spøgelse eller arkade? Hello? Hvad siger du nu? Spøgelse eller arkade? Og hvad vil du helst have, at han kører? Jeg er ligeglad. Hvad siger du, Mikkel? Jeg vil gerne arkade. Det er i orden. Og gå hen og fight den. Skal Magnus ikke spille med Oshi? Nu spiller han bare... Skal du ikke spille med Oscar? Bare ring til ham. Han skal spille med Oscar. Vi skal bare spille mod en puk. Oh, nej, jeg skal spille mod Lee Sin. Ej, det er fint nok. Jeg slækker ham.
oppe på 99. Jeg er på 100. Jeg drikker ikke muligt kigge, hvad for den har. Er Magnus ikke 7 år mere? Nej. Nå, det er jo meget godt. Så! Åh, jeg har regnbuehale. Jeg skal lige hale ind. Er du okay, Linde? Welcome to Summoner's Rift. Hold on. 30 battle. Seconds until minions spawn. Blue ribbon for heck. Hold nu noget. Hvad er det, Svinder? Hvad er der? Nej! Spændende! Kom! Og hvad? Hvis du har den næste ladning, så kan vi godt få ham. Ja. Ja. What, jeg kører godt FPS. 200. Jeg kører kun 5. Jeg har cirka 400 FPS. Oh fuck. Han er ikke nu i hvert fald. Okay, han er. Og lad være med at gå så meget. I må satan af, McDurry, det må jeg love mig. Oh, nej, det er slet ikke tæt på. Hvordan fanden var den anden der? Hvis du kan grapple, så har vi nej, top. Åh, ja, top er god. Top. Yes, top! Fuck! Så er det. Vi kan i hvert fald først. Fuck, hun er syg, hende der. Ikke for tæt på. Ja, jeg er virkelig low. Ja, det ved jeg godt. Han når ikke at ramme det der! Okay, top spillede den der mere end perfekt. Den jeg der har ikke noget kan... mana. Du tager hjem. Bare hjem. Ja, bare væk. Ej, det er liv, og det kan... De er virkelig low hernede. Uh-huh. Det var de. Susanne, hun har kun 400 liv her. Fuck, hvorfor har I også en pyg? Han er en lortespiller. Han er en level 3. Ja. Han var. Ja. Men han er en dorte FPS, jeg har. Det var altså, du skal farme. Åh oh, ja. Hvor mange FPS har du, man? Kører kun 80, men min computer er så dårlig. 80 FPS, det er jo ikke lort. Ja, min computer er også snart 3,5. Ja, slap af, det er ikke dårligt. Hvad? Ah? Det er ikke dårligt. Nu har jeg jo... Er I klar på midt? Nej, så flasher hun. Fuck, det er dårligt. Satan. Så brugte han noget mana der. Han brugte rigtig meget. Jeg får dig. Så bare kan få et hænden på dem, så har vi dem. Du skal have den. Okay, top lane er alt for sød. Du skal have den, Mika. Ja. Jeg kan godt komme, hvis det er...
Han står inde i busken og gør det, jeg ser det. Det er bare. Okay, top lane flækker bare. Ja, ja. Top lane er OP. Går efter os. Er deres jungle AFK? Nej, deres jungle ikke AFK. Åh, oh, han brugte rigtig meget mana der. Han skadte os næsten ikke. Ja, ja. Så han ved godt, at jeg har sat en... What? Jeg ramte på det, ikke? Og hvorfor har jeg sådan et mana, altså? Hallo, I skal sige, hvis I skal bruge gank, ikke? Ja, vi kan godt bruge et gank. Jamen, ja, I er nødt til at skade dem, ellers så kan jeg ikke gank. Ellers så er der ikke en grund til at gank. Så blev det med mana. Kom. Kom. Hvad så? Jo. Hallo, han er her ikke, Mikkel. Hvor? Jeg har det. Fuck, det var dumt lavet det der. Jeg har den. Nice. Hey gamer, the fuck you. Jeg har en teleporter. Og bare lad ham gøre det. Jeg skal bare ikke have nogen farm. Ja, vi er... Okay, hun har 44, Mikkel. Top er OP. Chop it, yo. Sko er godt. Hvordan rammer de det der? Hold da kæft, mand. Han er sindssygt ham der pyg. Jeg er også død. Don't feed, boys. Hvad? Hvordan rammer det ikke? Det er lidt svært, fordi at ham der pyg, han er alt for sindssyg. Selvom for helvede har det der, så har det alt for sindssygt. Åh, det er ikke godt. Jamen, vi har fået... Nå, Mikkel han har god, Mikkel har god score. Det er godt. Mor har også. Fint nok. Hvad han har en assist? Jeg havde søst min computer. Okay, han er her. Ikke pyg ham der. Pyg. Jo, han er. Tyr, jeg var der andre, så havde jeg ganket midt. Ej, ah, nej, midt, Lars. Jeg gider ikke spille ind tilbage. I ikke spille LOL. Der er sådan der pyg, han er alt for sindssygt. Jeg skal bare holde sig defend. Hvorfor er de så mange... Mikkel, bare put, bare brød den. Hvorfor fuck? Hvorfor? Hvor fanden er ham der? What? Hvor er deres junk? Hvordan satte han ikke pas i den der? Hold da ikke. Det er sindssygt dem her. Hvorfor journal du også her? Åh, jeg skal bare ud. Ja, okay. Ja, tak. Jeg får stress af det her. Stress? Nej, jeg vidste det der. Hva? Ej, ej, lille lort. Nej, så kan jeg ikke nå det. What, hun stunnede? Nej, hvad laver jeg? Nej, hvad laver jeg? Sorry, mit... My bad. She's done. Jesus. Fuck, de er sindssyge her. Nej, det... Åh, nice, Nora. Bare motherfucking heldigt, det der. Fuck, de er heldige, dem der. Tristana, hun er... Nej, det er ikke engang Tristana, hun er god. Hun skader bare sådan lidt meget. Men det er mere sådan... Åh, oh, hvad lavede har jeg? Alt. Jeg ganker bot, når jeg har ult næste gang. What? Det var tæt. Jeg har intet mene. Okay, lige send ham ind. Bare spar på din mana. Se det der! Jeg spiller meget bedre, hvis jeg er bedre FPS.
Nå. Så. Hvor maler det der? Jo, jeg kommer på den. Ja. Selvom jeg først uden om 40. Okay, de har set, at jeg er her. Det er ikke så godt. Du siger, at jeg satte en ward. Okay. Jeg skal nok. Nej. Tristan skal have sat. Jeg ved ikke, om det var godt, det der. Nej, så kunne jeg så. Oh my god, Zoe. Jeg er så god. Ja, så er alt for OP, men KS er bare det eneste problem, jeg har. Nej, kom igen. Det mente du ikke. Jeg kommer på bot. Det er en lortes. Jeg kommer på bot. Ringe, er I klar? Godt, I er klar. Godt, så kør. Nora, ja, godt. Ja, Nora. Lige præcis. Nice. Væk med det, det er fint. Nej. Nice. Pusher. Bare smid på kanonen. Så tager jeg de andre to. Bare skynd dig at få dem. Hallo. Både midt og top er fucking OP. Prøv lige at overveje top score. Og vi får 10, vi får 80 kroner. Vi kan godt få noget for rimelig meget at tage ordet. Ja. Det kan vi ikke lige nu. Satne må også langt, hva? Ja. Mit E, det skader 400, når jeg løber max. Skal gå ind, ja. Mikkel, du har også set ham. Nu har han lige flyttet sig. Hallo, han snakker hele tiden, Hagrid. Kom kæft, sikkert. Åh, ja, nice, Mikkel. What? Top. Prøv at se top igen. Hvad er det? Jeg kommer bot, eller midt hedder det. Nej, fuck, det er træls, det der. Kom, jeg til at bruge Q og alt muligt. Wow, let's go. My little lady. Boom, man. Let's go. Ja, hun får vores tag. Ja, jeg tager hende. Jeg tager hende. Kan jeg nå det? Nej. Jo. Hun er. Jo. Det kan du godt. Nej. Jo, du kan. Ej, hvad laver jeg? Godt nå det. Godt nå det. Hun er ikke så god. Åh, ja. Du kun har hende der. Okay, han skader. Hun skader meget. Hvorfor er du blå? Du plejer sgu da være pink, er det stedet? Jo, det er, når jeg lige har brugt det W, så får jeg, så bliver jeg blå. Okay, super. Ja. Ja. Jeg skal lige væk. Ej, no. Jeg får at sige, at Pyk, han er bedre end Tristan. Jeg følger. Nice, med det. Ja, midt den kører på plan. Det er kun noget godt, vi skal. Vi skal bare have flækker, når man har en god. Vi skal bare have tag ud. Jeg har hentet min score igen, det er også meget godt. Der er bare så meget, vi kan på det. Mikkel, der er det skader bare stå sådan der. Oi. Hello. Hun
Hallo, vi har bare brug for din hjælp hernede, Andreas. Jamen, jeg skal nok. Også har mest brug for hjælp. Det er ikke så meget, vi prøver ikke. Jamen, jeg skal bare begynde at... Nå, jeg er væk. I skal væk. Oh. Væk to væk. Ja, det overlever jeg ikke. Ja. Nora, du... Prøv at skade mig så meget, jeg kunne. Jeg kommer, Nora. Nora, jeg kommer. Okay, det er meget godt, det du lige gjorde der. Da han svær det nu er. Ja, tror jeg. Nice. What? Hvordan fandt jeg? Godt, han er low. Dø. Dø. Ej, hvad laver han? Ja, tak. Ej, hvad laver han? Du. Han prøvede at choke mig. Bare bliv der, bare tag for ham, det må du gerne. Det gør jeg også. Vi skal bare have det der tower. Og så får vi først tower. Kan du ikke lige blive derop? Oh. Yes. Kom. Tower. Jeg tager lige tower, hvis det er okay. Ja, det gør det bare. Shit, hun skal jo meget på toweret. Ja, hun er OP, så det er det, jeg siger. Ah, hun har også en 603 spids. Pafion? Ja, hjælper Vajka, jeg kommer nu. Og de her nu, der ikke kan ikke hjælpe. Nej, de skader ikke en skide, de lort, man. Ah, ikke noget trist af dig, hun er fandme god. Jeg skal lige have blooper. Nu, vi står her. Fuck! Har I brug for hjælp, eller hvad? What? Så er det! What? Fuck, det var godt, det der! Hack a rim for days. Get out of the way! Hvad fanden var det der? Hvad? Haha, så tager jeg lige jump. What, det er så fuck, mærkeligt. Fuck, det er tænkt på, vi også fik ham. Kom, vidt, så drag. Så giver vi et lige snit der, og så gør vi sådan der, og så gør vi sådan der. Så skal vi igen. Hvad nu, Mikkel? Bare skyd, Mikkel. Skyd på helvede. Mikkel, du skal have noget mere attack speed. Mikkel, hvorfor kører du damage? Du skal have attack speed. Jeg ved godt, hvad for lidt, jeg synes, vi skal køre. Ej, attack speed til hende der, det er alt andet, der er dumt. Lad os push mid. Ja, jeg kører op og tager den her op. Eller skal vi lige gå ned i vores lane, Nora? Eller så får de toweret. Ja. Jeg tror ikke, vi når at holde vores tower, Mikkel. Okay. Vi er faktisk ikke så gode, de der mere. Nu fordi hans... Det der, han laver, det skader faktisk også rimelig meget. Har du noget healing nu, eller sådan noget? Jo. Hallo, er deres top en AFK, eller hvad sker der? Nej, det er bare dårligt. Ja, virkelig, de får det nu. Ja, nice. Altså, god damage. Det er fint. Det går bag ved os, det ved du, hvad de gør. Nej, okay, top lane, kører. Ja, Mikkel. Er I klar på top? Prøv at se top. Ja, quiz. KS in the chat, boys. Hehehehe. Hun er alt for meget life til. Kom igen. Rolig nu, Noah. Jeg tager Royal Return. Hun er alt for meget life til, jo. Jeg gider ikke mere. Det skal du, fordi vi vinder det her kæmpe stort. Ja, det ved jeg godt, men... For mig! Og hjælp mig godt! Få se i midlane. Hallo, jeg har ganket jer sådan 7 gange. Vi skal jo selv gøre okay. Du ganket os en gang. Ja. Jamen, jeg skal jo være færdig her. Lige ved Oscar. Hvad? Skulle han? Nej, jeg har spillet siden her. Agnes? Er du sniper shooter over dit duo? Sådan cirka. Er det det? Ej, det er squat. Så kommer jeg dævler, der er næske. Jeg tror det. Kom nu, vi tager dem her. Baggage nu.
Her. Kom her. Jeg kommer her. Ja, der. Ah, vi er fucked. Jeg kan ikke noget, så vi er nødt til at prøve at hente dem her. Så er jeg sendt der. Joik! Ah, okay. Ah! Jeg tror, jeg var mamma på den anden side. Kan vi ikke godt få hjælp? Nej, det kan I ikke. What? Jeg skal jo klare jer selv, for helvede. So, for fuck. Fordi, prøv at kigge. Hun har et båd 3-3. Ja, der er en, der kan lide hende. Kør ham. Jeg lover dig. Halløj! Prøv at kigge den der damage, hun laver. Jeg kunne se, at de er næsten nærret for vores tårer hernede. Jeg har 5.000 guld. Okay, Zoe kommer ned til os nu. Åh, oh, for helvede. Ej, jeg kan ikke. Ej, jeg er sikker. Det var ikke mig. Det var mig. Så. Ja. Nu skal jeg begynde at have noget quit. Quit? Ja. Quit til Hagerim, det er en glemt ting. Hallo, I kan godt tage hende op. Nice, Nora. GG. Okay, dreng, er I klar på toplane? Kom, vi pusher midt. Padfjern, kom nu. Fuck! What? Okay, han er ude. Ej, han er lort, drenge. Han er lort. Det kan I sagt. Så er lort. Nu er du kældskyld igen. Hallo, Nora, du har flere kills end Mikkel, har du ikke? Jo, du har flere kills end Mikkel. Lol. Føler mig krænket. Jeg krænker dem bare. Okay, vi skal lige... Kom, nu pusher vi bare midt. Åh, oh, fuck, nu kommer hele teamet! Ja, jeg mister det. Jeg skal bare ud. Jeg skal gerne kæmpe ud. Det er ikke helt nemt. Ej, nu gør vi det igen. Er I klar? We going in. 3, 2, 1. Nej! Go, boys! Go for it! Og til noget af det! Mikkel, jeg har det godt. Jeg er noget skadet. Fuck, jeg skal være hurtig her. Du kommer bare der. Der er ikke så push. Der er push. Nej, vi er ikke ace. Hvem er det, der er mere i livet? Jamen, han er AFK. Han er AFK. Der kommer, Halle, der kommer minions nu. Der kommer minions nu. Ja, det blev mig, det der. GG. Nice, boys. F. Déjà vu, I just wanna brew my first time, I don't do. So OP. Nu er... What, synes det er lige halvt? Level 71, 72. 61. Drenge, I må have det pænt. Ja, vi ses du. Hej hej. Okay, det var så også farvel til streamen. Vi må have det godt til at se igen. Hej hej.